Jo, okay, nu vil jeg også lave en video. Og i min video vil jeg vise jer lidt om, hvad jeg egentlig alt har af Pokémon-ting. Fordi det her, det er en Pokémon hjemmeside. Og Pokémon er min store hobby. Så her kan I se noget af alt det skrammel, jeg har samlet i løbet af de fleste år, jeg har samlet. Her har vi i første omgang min samling af specielle guldkort. Og jeg har hele samlingen naturligvis, som der befinder sig kort i hver. Og det er 23 karats guld. Så har jeg nogle uåbnede pakker her fra World Championships og lignende. Og en hel masse lommer her, som er pakket specielt ind. Specielle movie packs og lignende fra Japan af. Med Celebi og det her er fra Versus-serien. Fra den 8. film med Lucario. Der har jeg også en speciel pakke af. Den 9. film naturligvis. Og så har jeg faktisk lige købt den her fra film 6, tror jeg, 7. Fra film 7, 6. Og den har jeg endda købt 2 af. Fordi så kunne jeg åbne den ene, eller lade være med at åbne den anden. Og nogle af alle mine promokort, plus kasserne, jeg gemmer altid kasserne. Dem har jeg nok af. Dem har jeg også en hel del af. Det her det er min klistermærksamling. Den er i hvert fald, det ved jeg ikke, 8 år, 9 år gammel. Og det er klistermærker og alt muligt stas. Det er virkelig overdrevet meget, jeg har hernede i. Caps, klistermærker. Den lugter bare stadig af tyggegummi for vildt. Det er helt vildt, hvor meget det lugter af tyggegummi. Det skulle I ikke forestille jer. Og det her det er faktisk alle dem, man kunne få en gang. Og det er dem, der er på pakken. Dengang man kunne få de der tyggegummi til 50 øre. Og jeg har hele samlingen her. Alle 150, der kunne fås. Ja, man kunne desværre ikke få Mew. Det var jeg også meget skuffet over. Og der har jeg bare tonsvis af klistermærker og alt sådan noget. Også samlerobjekter for mig. Dog er det ikke lige det mest. Det jeg går mest efter. Og sådan nogle lysende ting, man kan hænge op på sit værelse, som lyser i mørke. Og det her er nok noget af det mest bizarre, jeg har. En slikkepind. Den er 7 år gammel eller sådan noget. Jeg har ikke åbnet den, og jeg har ikke spist den. Også samleobjekt for mig, og pakker fra gamle poser, og figurer. Så har jeg kort her, kort. Japanske promokort, det her er fra den sidste film af. Den med Giratina, altså film 11. Det er det japanske promosæt. Så har jeg Jumbo-kort, både Pikachu og Darkrai. Jeg har en speciel Sword Island-serie. Jeg har også overvejet at købe den på japansk. Det er og selvfølgelig min Nintendo 64 Pikachu, Special Pikachu Edition, min Nintendo DS game case til at opbevare spil i. Så det her det er alle mine kort, de står i mapper hernede. Der har jeg rigeligt, de er proppet med kort, både japanske og jeg har en hel del specielle serier fra Japan af. Det her det er bare nogle af de kort jeg har. Her i hele Versus-serien, der har jeg alle. Og det er en af de verdens værste serier at få, fordi den udkom kun i Japan og kun i en kort periode i begrænset antal. Og den kan altså ikke købes eller fås mere. Der har jeg alle i totalt ny stand. Koster mig også 1.200 kroner. Og kort fra Japan, promokort, specialkort, Mew fra Fossil-serien, Larvitar. Masser af promokort. Er han ikke bare for sej? Elsker det kort. Og der er et hækort. Det kort det blev forbudt på grund af det. Og så kort fra Pokémon Parken. Alt sammen kort fra Pokémon Parken. Mew. Endnu en Mew. Lucario. Og Lucario. Og Mew. Shiny Mew. Jeg vidste jeg havde den på kort. Og sådan lidt andre forskellige kort. Endnu flere kort fra Players Club, Pikachu. Og her har jeg så dem fra julekalenderen, som vi også har vist på Pokéteam. Ja. Og det er så bare nogle af mine japanske kort. Jeg har masser. Jeg har langt flere.
Jeg skal lige stille den her ned. Øjeblik. Det er bare nogle af mine kort. Så her er nogle af mine spil. Nogle af dem. Og det er bare promokort. Alle sammen. Altså, nogle af de nye promokort. Alt det der. Der er et af hver. Der er ikke nogen, der er dobbelt af, selvfølgelig. Og hele den der kasse der, den er fyldt med Pokémon ting. Og den der, det var til mine kort. Og så har jeg den her på godt 12 kilo. Som er fyldt kun med Pokémon ting. Lige fra små figurer, bamser, kasser, endnu flere figurer, Pokémon nøgleringsæt, alt muligt. Det er sygt, hvad jeg ikke alt har hernede i. Her. Ting jeg har lavet, da jeg gik til porcelæn. Med Pokémon. Alle mine forskellige coins, det er alle sammen forskellige. Jeg vidste, jeg havde den med et sted. Alle er forskellige, og det er lige fra de udkom. Og ja, der er meget mere. Hele bunden er fyldt med Pokémon-figurer. Jeg har lidt over 300 forskellige Pokémon-figurer hernede i. Og det var da jeg stoppede med at tælle, sådan cirka, fordi at, ja, hvad skal jeg sige? Jeg blev sådan lidt træt af det til sidst. Og gå og tælle dem hele tiden. Men det var så set størst det for mig, tror jeg. I første omgang. Men det er bare lidt af det Pokémon jeg har. Jeg har langt flere spil, flere kort, bøger, bamser, alt muligt. Så der er ikke rigtig andet at sige end håber I nød min video. Hej hej!